Hvor skal I hen? Vi skal til Sydafrika. Det er fordi, vi går i en alternativ 10. klasse på Rødhøj Efterskole, som hedder Front, hvor undervisning har meget fokus på disciple og lederskab. I vores undervisning har vi også meget fokus på at komme ud og hjælpe folk. Det er også derfor, vi tager til Sydafrika for at hjælpe og gøre en forskel. Vi skal ned til en lokal organisation, som hedder Itemba, hvor vi skal hjælpe og støtte dem og bygge nogle børnehaver og lege med nogle børn. Det skal vi selvfølgelig samle penge ind til, og det gør vi igennem nogle forskellige projekter. Vi har også en frontbod her på skolen, hvor vi sælger slik. Jo flere penge vi samler ind, jo større forskel kan vi gøre.